Hvad så der, Gaming Nation, det er Asmus her, og velkommen tilbage til mere GTA San Andreas. Og ja, jeg er herinde i, stadig i San Fierro, hvor jeg lige vil have en sidste ting overstået, inden jeg forlader stedet for good. Eller jeg håber, at det er for good den her gang her. Jeg vil lære noget kampsport, sådan helt. Jeg elsker det her sted her, fordi at det er sådan noget japansk kung fu, jiu-jitsu, ninja, sumo, bla bla bla. Ja, det vil jeg gerne lære, fordi det er pisse fedt. Yes, senpai old man. I will blind you with my tongue now. Senpai old man, I love you. I need to beat you up. Absorb with the eyes, young student, and you will learn. Ja, ja, jeg vil jo gøre noget. Atomic Cobra. Atomic Cobra. Der er meget bevægelse i ham på trods af, at han er sådan en gammel mand. Nothing clever here. Just kick 'em while they're down. det tog også meget at lære, det der jo. Become the avalanche and bury your opponent. Bury your opponent. Pisse fedt. Jeg elsker det her. Lad os prøve at slås mod ham. Slås mod senpai. Would you like to spar with your master? Yes, senpai master. Sorry. Han sagde lige undskyld. Let's see how you cope with. Sådan, det var sådan der. Højja, højja, højja. Hey, ej. Så stopper vi lige lidt. Wow, han tæsker mig. Lad være, senpai. Lad være, senpai, lad være. Ej, jeg er lige på for ringen. Pis. Hader den skide ringen der. Dø, dø, dø. Ej, fik ham ud for ringen. Så vandt jeg vist på noget, ja. Men nu hvor jeg egentlig også tænker over det, synes jeg egentlig også, det er ved at være på tide med noget nyt tøj. For vi har haft det her klund på i sådan ret lang tid. Og der har min bil parkeret, men der har en lille grim gule om bagved, synes jeg, så lad os tage en ny. I lille, der er sport altid sådan en ny bil, sådan her, lige her, af den samme art hele tiden. Måske i forskellige farver nogle gange, men sport altid her, den er der altid. Jeg elsker at gå ind og stjæle den her. Jeg fandt en Zip-butik her, som jeg ikke tror, vi har handlet tøj i før. Det er sådan en dængsedrengsbutik, tøjbutik her, men altså, ja, vi skal nok finde en anden, der fungerer. Vi er jo alligevel ikke så meget gangster, men nu er vi bare mere businessfolk, som bare vil tjene nogle penge. Hvor fanden er det der? Der var det. Så kan jeg også godt lige snakke om, at i sidste episode, der spurgte jeg jo om, I kunne tænke jer at se, at jeg gik rundt og snakkede med de forskellige kærester og sådan noget, og der kom overdrevet meget svar på det, som er virkelig fantastisk at se, at se folk reagere på et spørgsmål, og bare se, hvor mange der egentlig følger med af den slags. Så når jeg har gennemført San Andreas her, så har jeg nok tænkt mig, at gå rundt de forskellige kærester der på et tidspunkt, og så kan I selv på dem og den slags jo. Dem vil I jo gerne se, hvad siger I. Og ja, der kan godt gå noget tid, når jeg er færdig med San Andreas, så har jeg en anden let's play klar, som jeg vil gerne vil spille, så det skal I også gøre klar til, jo. Men lad os se, der er noget spændende her. Black Hoodie. Det er jo en hoodie, jo. Hoodie, hoodie, hoodie. Den er faktisk meget fed. Man kan, det ved, er det ikke særlig dyrt? Jeg troede, der var sådan en dængsegårdsbutik, der var pisse dyr herinde. Men jeg skal bare prøve at købe den for, at ja, fordi den er fed. Det ser sgu fantastisk ud, det der. Synes jeg i hvert fald. Før blabede vi bare fuck hans tøjstil op, så meget vi kunne, men altså, ja. Der er ikke så meget, man kan fuck op her, fordi det er sådan en dængsegårdsbutik med fint tøj. Ja, de er passet nok fint. Det kan sgu være lige meget. Lad os bare tage det. Vi skal bare have noget anderledes i hvert fald. Ja, det her er solbriller. Lige med almindelige briller. Ja, ja, dem tager vi. Yeah! Legalize marijuana! Yeah! Den tager vi bare. Altså, ikke fordi jeg støtter det, men det her guld. Hvad er det for noget lav kvalitets guld, det her? Fy for satan. Jeg forstår ikke, hvordan man før i tid kunne have en kasket sådan der. Det ser helt vildt sært ud. Jeg har ikke set nogen gøre det i virkeligheden. What? Ew! Det er bare endnu mere en pædofil med den her på. Jeg tror bare, jeg holder mig hatten løs. Yeah, fuck dig, tolderskat! Der er en tur på broen her. Det er det, der skal illustrere San Francisco-broen, der her. Golden Gate Bridge.
elsker Søgesundbro der. Jeg har et billede af den på min værelse. Det er, jeg elsker Søgesundbro. Og vil helt vildt gerne se den en dag. Helt så vildt. Ah, hvor er det smukt. Det var næsten tår i øjnene. Hvor smukt er det. Jeg tager mig en lille opvej her for at få fyldt lidt med ud af kortet her. For der var stadig blok gråt et par steder her jo, som skal udfyldes jo. Oh shit. Haha, stakkels taxa. Ramte den taxaen? Nej, det tror jeg ikke engang den gjorde. Nå, jeg mangler et nyt lift. Hey, okay, den ramte taxaen. Whoops, rip. Get wrecked. Nå, der er lige en diner her, der har et par motorcykler, jeg kan låne her. Der er rockercyklen, og der er tøsedrengcyklen. Vi tager tøsedrengcyklen. Yay, Torino, vi er hjemme. Nu skal vi på den anden side for at servicionen i gang. Så er jeg hjemme, Torino. Interdiction. After that big monkey, I got a 13.6 fat vulture. Need to acquire a drowning baby. Over. What? In 15 by the fat moon. Break your heart. Over and out. What? I need you to do me a favor. Yeah, I'll do you a proper injury, man. What you knowing about my brother? Relax. He's in prison upstate. D-wing. Cell 13. To the left, I got a child killer who wants to rip his throat out. To the right of him, I got a white supremacist who wants to eat his heart, to be precise. Hmm. Now, don't worry. Tenpenny and Pulaski are really relatively benign, unless, of course, you're a family member of Officer Pendlebury, whom they shot when he threatened to expose them, but... You do know all about that, right? Dang! Hey, man, how you know all this stuff, man? And won't you stop it? You just don't understand, do you, kid? Look, it's all white knights and heroes. We have to make decisions, kid. You know, I try to set bad people on other bad people, and sometimes I let good guys die. He's your brother, but to me, he's just collateral. It's a very delicate decision. Over here, you got all the scumbags inside the country. And over here, you got all the scumbags outside the country. And me and my colleagues, we're the fucking pivot. Keep the government in work. Which reminds me, come here, okay? I need you to head over here in the buggy outside, okay? Okay, let off a flare. We got some precious cargo needs collected. Hey, hold up. What about my brother and all that shit you was talking about? Hey, don't worry. Sweet's just fine. Thank God. He gets touched. A prison guard goes home and finds that his wife and kid have been murdered. Everything's under control. We'll talk later. Now, come on, get out of here. Hvad gik det derude på? Hvad? Hvorfor skulle hans kone og børn dø? What? Sker der? What? Hello? Go to El Castillo del Diablo in the desert. Der er langt, er der ikke? Jo, der er lidt langt. Åh. Road trip, folkens! Yeah! Så hold på hat og briller, for det bliver en lang tur. Så vil jeg være ude af ørkenen. Hvad sker der her? En hyggelig lille død landsby her. Ej, hvor fedt. Hvor går det så ud på her? Hvad skal vi her? Hvad skal vi her? Åh, gud. What took you? Torino, where you at? Miles away. No time for niceties, kid. Choose a vehicle, grab the equipment I provided, get to that drop zone, and wait for that package. Ah, okay. Vi skal lege. Tror jeg sgu bare... Ej, jeg tager den her. Den har vi ikke prøvet på før, den her lille skelet go-kart her. Bandido. Ellers vil jeg gerne have haft crosseren, fordi jeg kører bedst på den, men altså en tohjulet crosser, ikke en firehjulet. Men nu har ikke prøvet den her før, så den skal vi lige prøve lidt, synes jeg. Den er også hyggelig. Så skal vi ud i drop zone, hvor det er, at Torino har en pakke eller sådan noget, vi skal ind. Ej, tænker vi, du skal arbejde for Post Danmark. Jeg vidste ikke, Torino har arbejdet for Post Danmark. Hvis den her vej er det ikke, nej.
Det her er en rampe. Nå ja. Pisse fedt. Jeg kan huske en gang, da jeg tog en rampe der, og så blev jeg ramt af fly, der jeg lige kørte ud over. Eller var det mig, der brugte det? Eller var det en gif? Jeg kan godt, det var en gif eller en video, jeg så, hvor det var, at en, der kørte på rampen her, og så blev ramt af fly. Men jeg synes bare selv, jeg prøvede det. Jeg ved det ikke. Det er ikke det, jeg husker noget, men den skal vi ikke, den rampe skal vi ikke tage endnu. Vi skal herhen. Så skal vi skyde med bazooka. Jubi! Nå, sætter lige en sådan flare i gang her. For at hente... That's our cargo arriving now. Jesus, will you stop doing that? Så lige nu, han er snedig, han er. Så skal vi skyde helikopteren ned eller sådan noget. I hvert fald ikke den der, men helikopteren, der angriber den der helikopter, der skal vi skyde ned. Ja, det skal nok blive sjovt. Hold up! Shit, pilot said he's got trouble. Two agency choppers coming in on an intercept. Uh-oh. Can you see them? Yeah. Protect the cargo at all costs. CJ'en er bare helt yeah. Kan jeg godt se den? For helvede. Okay, hvad gør vi? Oh. Ja. Ah, pis. Og jeg har den nu. Ah, pis. Hallo. Så stopper. Lad Torinos pakke være, ikke? Wow. Okay. Fuck yeah! Hvor rammer jeg den? Nej, pis! Den er så stille nu. Nej, pis! Så rammer jeg! Hey, jo, jeg ramte! Oh. Væk! Jeg skal sgu ikke lige ramme. Oh, fuck! Hvad laver I der? Dø nu! Wow, fuck, hvorfor dør I ikke? Fuck, jeg er dårlig til at ramme med bazooka. Hvad sker der? Sådan der. Wow, fuck, den er ved at dø! Ja. Ja, pis! Jeg kan ikke ramme den derfra! Jeg kan ikke ramme den herfra, hallo! Jeg kunne ikke ramme den, når den er lige over mig, for... Se, man, nu skal vi hele vejen tilbage igen. Tilbage der. Pis, kom nu. Ja, sådan. Fik dem med lethed, den her. Oh, shit! Døj, det er bare løgn, lad nu være! Hvor skyder de fra? Hallo? Der, what? Wow, virkelig! Fucking lortestakit. Ej, seriøst. Jeg kan jo ikke skyde derfra. Jeg er så død igen. Nej, lad nu være. Kom nu, please. Ram nu bare. Fuck, jeg er det irriterende, de er. Hold jer nu væk. Wow, så er der en til. Nej, ikke igen! Lad være med at skyde på mig. Hvorfor skyder I på mig, hallo? Det er ikke fair. Kom nu. Den er lige der, kom nu. Skyd nu, ram den nu. Den er lige der, for satan. Shit. Give me that pay. Shit. Er der nogen helikopter mere, seriøst? Hvorfor er der så mange helikopter? Nu gør jeg bare sådan her, for det virker lidt. Lad nu være med at flyve lige ovenover mig. Jeg kan ikke ramme jer deroppefra. Så langt. Wow, der var ild. Så langt kan min nok ikke strække, så... Kom nu. Wow, kom nu. Ah, det var ikke det, jeg skulle... Wow, okay, jeg løber til at få ammo, det derfor. Ammunition. Shit. Kom nu, ram nu bare. Ja, sådan. Løb. Yes. Og nu skal vi så bare hente den skide pakke der, som han lige skidede der med. Blop, satte lige. Det skulle gerne være simpelt. Ja tak. Wow. Hvad spurgte det lige? Wow. Eller det rendered, kunne man vel godt sige. Så skal vi bare have fat i den pakke der. Det vil være hårdt arbejde for Post Danmark, kunne man sige. Hey, hvad laver I her? Hvad fuck?
Wow, virkelig. Jeg snittede bare skiltet der, og så begynder den at brænde. Sådan, CJ. Der er pakken. Okay, get the package back to Las Brujas. Where are you? Wow, virkelig. You're giving me the heebie-jeebies, man. Carl, I will always be watching, or listening, or both. Shit. Han er sgu snedig, han er. Men jeg så en fin vandhelikopter hernede, vi kan tage. Den er satme fed. Ligner sådan en guldsmed eller sådan noget. Lad os flyve derovre. Vi for satan larmer den her. Oh fuck, der er også, våben på den. Hold da helt op, den har bare hele den helikopter her. Får kun $1,000 ud af det. Så meget worth. Det tog også kun en halv time at klare den mission der. Jesus Christ.